Venus Luck. Jeg er på Burger Boom. Jeg købte en chicken burger. Og han har købt en cheeseburger. Vi er i Aarhus Domkirke, tror jeg det hedder. Og det er en gotisk domkirke, har bare sagt. På grund af rundingerne, de spidse og ikke runde. Så det er ikke en romansk kirke, tror jeg, han sagde. Ja. Vi er jo arkitektelever. Ja. Og så sagde han, vi skal ned på dokken. Kan du ikke sige, Anton han ved alt om kirke? Anton, fortæl os lidt om denne fine kirke, vi er i. Udover at det er det samme lysestager, som vi bruger i sidste Du må også godt vise dine fingre, hvis du er Gud kan hele mig. Vi er nu i Aarhus Domkirke. Det vil sige hovedkirken i Den her domkirke er større end Aalborg Domkirke. Alle er velkomne i kirken. Også Mobina. Det er faktisk lukket pænt at have en begravelse. Man kan have en god begravelse. Jeg er ikke færdig. Man kan også have en god barnedåb herinde. Man kan have bryllup herinde. En vielse, en bisættelse. Det er ikke dyrt for eksempel. Gift her for eksempel, i stedet for tidsel. Det er jeg faktisk ikke sikker på. Det skal man skal betale for. Tror du, jeg har en? Der er jo nogen, der vælger ikke at få et gift i en kirke. De er præcis. Okay. Y'all heard it here. Man skal ikke giftes på rådhuset. Man skal blive gift i kirken, så Gud kan velsigne ægteskabet. Man er ikke rigtig gift, hvis det er Hvis du er døbt, så siger ens forældre, at man skal tro på Gud. Og når man bliver konfirmeret, så er det fordi, man selv har valgt det. Jeg blev tvunget til at blive konfirmeret. Så han har ikke det der naturlige, motiverende drive i sig. Det er vigtigt at have noget at tro på. Det er også okay ikke at tro på noget, men så tror du på, at du ikke tror på noget, og det er også at tro på noget. Og det må vi have noget helt andet. Quote of the year. Hvem har du tegnet? Jeg tegner Tobias. Hold nu kæft. Hvad? Du er bare en hater af natur. Nej, det var mega godt. Jeg glemte bare resten af det. Hvorfor er han sådan... Big Nick? Okay, det er Tobias om 30 år. Big Nick. Hold op, er han busteoider? Det tror jeg. Hvorfor kigger hans ene øje sådan der? The light skin boss, eller... Nej, det er det. Det er Andrea, har tegnet faktisk. Han var kunst. Hvad end det der er. Det er den bedste. Må jeg få en... Vil du sige, hvad vi har lavet? Hvad? Vil du sige, hvad vi har lavet? Vi har været med til sådan noget blindtegning i dag, hvor vi skulle kigge på hinanden og tegne hinanden uden at kigge ned på papiret. Lad os lige filme mobiler tegning her. Det er mig. Hvad er der rigtigt for noget? Det er nok. Vi skal videre. Er du tilfreds? Jeg er mega tilfreds. Ja. Tobias, han... Jeg har din jakke med. Jeg har fået meget bedre. Have you seen this man in your dreams? Er I tilfreds med tegningen? Jeg er meget tilfreds. Den der, det er Mobina. Og så har vi en vandmand, fordi Mobina hun er sådan lidt havagtig. Det er også derfor, jeg lavede sødt. Og så en due, fordi det elsker hun. Og så en laks. Det er en video. Okay. Hvad lige har sagt? Du sagde ikke mod 7. Du siger landen på der. Jeg tror, det er ikke kammerat, så det er noget. Nej. Vi er i minigolf, Ja. og vi drikker imens. Hvem er træls? Ja, del sidst, eller del 8. plads. Anton. 7. plads. Ja, de har en del 7. plads. 6. plads, Marcel. 5. plads, Salvatore. 4. plads, Hoxer. En 3. plads til P. 2. plads har vi Andreas. Yes, ikke førstepladsen. Sidste pladsen går til Stefanie Yde med 66 point. Og førstepladsen til Højers.
Okay. Okay. I am so happy right now. Vil du sige, hvad vi laver i dag? Vi er i det gamle Aarhus, og vi er i gang med Gamle by. Gamle by i Aarhus. Og så kigger vi på en masse sjove ting her. Ja, en masse fede udstillinger. Mobina, hvem svarer? Sig, hvad vi har lavet. Vi har været i den gamle by, og vi har kun haft en time og et kvarter. Og så blev vi fanget ned i en kælder. Ja. Yeah. Fucking stor, altså jeg følte mig meget vildt dernede. Så kom vi bare lige pludselig ud af en anden bygning. Og så har vi bare været lidt rundt og kigge. Men vi har ikke været så længe, så vi ikke rigtig kunne se så meget. Det er klart, skal vi hente den forfra. Er du klar? Vi er til stand-up, og Oliver har købt cocktails. Det skal være lidt. Det er sgu da ikke min skyld. Der var kun 2 at vælge med. Hvad var den anden? Passion fruit smash eller sådan noget. Det lyder sgu da meget bedre. Skal vi rate den? Ja, det må jeg gerne. 2 ud af 10. Ja, det er en dårlig mojito. Hvad er det? En dårlig mojito. Jeg mangler lidt pebermynte. Ej, hele dit tøj, det lyser. Fuldstændig selvlysende. Hej. Det er lidt sent nu. Klokken, den er omkring hvad? 11-tiden. Vi kom hjem fra Aarhus i dag omkring klokken 4. Vi startede med at være på en museum, sådan en videnskabsmuseum. Så efter det fik vi noget frokost, og så kørte vi hjem. Så her til aften var vi til sådan noget gratis koncert. En filmkoncert af Jonah Blacksmith. Og jeg synes, det var mega godt. Det var det, vi lavede i dag. Tak for I så med. Vi ses en anden gang.